I dag handler det om det næste eksperiment, som danske billedhuggere står bag på Kunstcenter Silkeborg Bad. Det bliver til maj, hvor 6 kunstnere på forskellig vis tager livtag med hesten. Hesten findes mange steder i vores kulturhistorie og kunsthistorie. De 6 billedhuggere, de tager fat i hver deres side af den her hest. Vi har nogen, der undersøger selve hesten. Hvad er dyret? Hvordan bevæger det sig? Hvordan er hestens natur? Og det får så et skulpturelt udtryk. En anden kunstner kigger på hestens indre, længden af hestens tarme, og ligesom prøver at finde ud af kernen i det her dyr. Hvordan er det ud fra den kunstneriske praksis? Flere kunstnere vil arbejde med hesten, som tit historisk set er indgået i monumenter, rytterstatuer, hvor man har hyldet en magt, en enevælde. Men her bliver det ved billedhuggerne Lars Valdemar, Frank Fenris og Jørgen Hansen, der bliver det vendt på hovedet. Hvis man forestiller sig en rytterstatue, som består af en ubetydelig person, en klodshans, ridende på et, måske ikke en hest, men en æsel, ja, så får man det hele vendt på hovedet, men får også sat en diskussion i gang om, jamen, er der ikke noget værdifuldt i klodshans, entreprenøren, der er fantasifuld og kreativt og vinder prinsessen og det halve kongerige. Fenris og Valdemar, de diskuterer mere princippet om demokratiet i forhold til rytterstatuen. Jamen, kan man lave en folkets rytterstatue? Kan man lave en rytterstatue, som hylder den oplyste magt og ikke blot den enevældige magt? Den her måde at arbejde på Kunstcenter Silkeborg Bad kommer ud af det, vi kalder et open call, hvor billedhugger fra Dansk Billedhuggersamfund har været inviteret til at give bud på forskellige skulptureksperimenter. Sculpture Experiment Silkeborg, det er et udstillingsformat, vi startede i 2016. Billederne her bag mig, de er fra den første Sculpture Experiment Silkeborg. Det er et bøjeligt udstillingsformat, som kan bruges forskellige steder i det offentlige rum eller som en del af udstillinger. Og som det sidste bliver det i år, både i Skulpturparken og indendørs. Vi har også af til med Sculpture Experiment Silkeborg været ude i byens rum i forbindelse med Ildfest Regatta, i forbindelse med andre store begivenheder. Og sidste år, forrige år, sammen med Silkeborg Højskole i et projekt, som hed Samtale. I Sculpture Experiment Silkeborg, der er det ikke kunstnernes opgave at skabe skulpturer for evigheden, men netop at arbejde kreativt med andre, måske ikke så bestandige materialer, end man traditionelt gør i billedhuggerkunsten. Og det sætter dem fri til at eksperimentere med nogle nye udtryk. Vi ses.